Hvad fanden, Rune, hvad foregår der? Er ikke meget storsejl på i dag? Hvad foregår der? Nej, men det er fordi det blæser. Ja. Men bare fordi det blæser, så betyder det jo ikke, at vi ikke kan sejle. Så derfor har vi prøvet de her uldmandssejle her at sætte et andet reb i. Og fordelen ved det er, at vi kan slippe for at trimme på de her bakstage, vi har henne bagved, så vi kan bare vende. Og vi tænker, det går lige så stærkt. Absolut. Så vi er ude at teste det? Ja, så det er mega test, men vi er også 2 mand nede i dag, så vi er kun 4, så vi har virkelig behov for vægt. Så er vi kommet i havn, Rune, og solen er gået ned. Og det er tid at evaluere. Hvordan synes vi, det gik med det der andet reb? Jamen, det blæste jo en del, og vinden den blev jo ved med at være på sådan 10-12 meter i sekundet derude. Og vi gik helt fantastisk. Både tæt til vinden og hurtigt, så det var en kæmpe succes. Så 2 streger under, at pandekagen stadigvæk er hurtig, selvom det er 2 reb i. Selvom der er 2 reb i. Der er noget med en skødevogn, vi lige skal kigge på. Men, ja, der var lige, men det er fordi, der er så meget power i den her lille kasse her, så derfor så river den lortet i stykker. Ja, så kan det gå jo.